Lige huset er jo nok et af de eneste rum, hvor der virkelig er fravær af åndedræt. Fordi man er død. Korværket kommer til at arbejde med de toner, som jeg har optaget i lighuset, men samtidig også meget med åndedræt. Hvis man synger de her toner fra det her dødsrum, så synger man jo faktisk lyden af døden på en måde. Lyden af et dødt rum. Og det giver også mening i forhold til, at når man synger, så ånder man ud. Det taler man også om, når man dør, at man udånder. Hvor at hvis man trækker vejret ind, så er der liv.